Hey, hernede. Hej. Vidste du godt, at det kun går 24 timer, fra mælken bliver malket, til den står på hylderne i butikkerne? Og vores mælk kun kommer fra danske køer, og er 100% dansk produceret. Og dertil er vi de eneste, som bruger denne super praktiske skruelåg. Arla Lærkevang. Lidt mere end bare mælk.